Vil du blive i naturen, så er der gode muligheder på DRTV. Under overskriften Natur for naturelskere finder du blandt andet serien Vilde ekspeditioner til det ukendte med eventyren Steve Bagshaw. Lige straks får du sidste afsnit af Grænseland, hvor undertitlen er et spørgsmål. Dansk eller tysk? Første verdenskrig er slut, og det markeres overalt i Europa med kimende klokker. Samtidig er H.P. Hansen på sit livs vigtigste opgave i Rigsdagen i Tyskland. Det skal de. Han vil have flyttet den dansk-tyske grænse, men hvor skal den ligge? Se med om lidt. På DR2 er kokken Rick Stein på rejse fra Venedig til Istanbul. Han smager og konkurrerer sig gennem Italien, Kroatien, Albanien, Grækenland og Tyrkiet om lidt. This is Connell. Oh, right. Connell Waldron from Beyond the Grave. We were at school together. No way. I've missed you. Yeah. Yeah, you too. I still think about it all the time. I still think about why I acted in such a fucked up way, and I'm really sorry. I did used to think that I could read your mind at times. Maybe that's normal. It's not. Den danske natur er fantastisk, og den er vildere, end du tror. Er du nysgerrig på den danske natur, så fortsætter temaet af vores natur hele året. Vi har alt fra de vildeste naturoptagelser til radioprogrammer. Og podcast, der giver dig lyst til at bruge naturen. Du kan få dyrehistorier på Ramasjang. Og du kan hjælpe mig med at redde fuglene. Gå på opdagelse i dit nærområde og se, hvad der sker lige præcis der, hvor du er. Det her smarte kort og oplevelser med natur- og friluftsorganisationer kan du finde på dr.dk/vores natur. DR har i øjeblikket fokus på den danske natur. Og nu kan du deltage i en stor landsdækkende fotokonkurrence. Gå ud i naturen, tag et billede af din naturoplevelse og send det til os. Deltag og læs mere på dr.dk/vores natur. Har du nogle eksempler på, at børn fik gavn af de penge, der blev samlet ind? Nej. Det er fuldstændig fucked up, den måde du begynder at ringe på. Det er for sygt at gøre det der. Og vi har også mopser. Som hundekøber har du ikke en kinamands chance for at vide, hvor den hund den kommer fra. Det er jo dig, der har solgt hunden. Jeg har ikke solgt nogen hund. Det har du. Det her er et pres, hvis du lige pludselig får at vide, at dine lægemidler er steget med 1000%. Det ved jeg godt. Den er svær at forstå. Kontant er tilbage onsdag 21.25 på DR1. Michael Falk, Bodil Jørgensen, Per Vers og Jakob Dinesen, det er bare nogle af dem, du kan møde, når vi fejrer 100-året for Genforeningen. Og nu kan det godt være, I tror, det er noget frækt noget, men det er det. Vi sender live fra Dybbøl med masser af musik, taler og ikke mindst en dybt engageret dronning. Her slog hjertet virkelig kraftigt. Så glæd dig til en festlig aften, når vi sammen fejrer, at sønderjyderne valgte Danmark. Mandag den 15. juni på DR1. Om en time i 21 søndag kan du møde en vaskeægte Tyrannosaurus Rex. Skelettet er 66 millioner år gammel og kan snart ses herhjemme, men ukompliceret, det er det altså ikke. Se den dybt fascinerende historie. Det er 21 søndag. Indtil da får du en anden dybt fascinerende historie om de dage og begivenheder, der bliver afgørende for den danske genforening her i Grænseland.